Sander og Dina leger. Nu er det Sander, der leger med Dina. Han griner helt vildt. Hvad laver du? Hej, Bulla! Det er jo en lille grinevidere. Hvor er Dina henne? Kommer hun efter dig? Åh nej. Åh nej, lad hun. Det er bedst om Dina. Du er lige blevet moonwalket. Ja. Ja, nu går hun. I er simpelthen herlige. Ja, I to. Bum, han på kassen. Op igen. Kom nu herhen. Ja, Dina, hun er her. Sander. Kom hen. Kom så. Kom du. Nej. Kom nu. Du skal passe på. Ja. Hvad så? Du går hen til ham, Lina. Gå hen til ham. Hvor er Sander? Der! Hej. Hop. Lå der lige noget der. En sok. Det her har faktisk begyndt at gøre hver dag sådan en ritual med Dina. Hvor de bare fister rundt og leger på hver deres måde sammen. Ja, hvor er hun henne? Du er ikke på hovedet. Hvor er hun henne? Ja, hej. Hej. Hej Sander. Hej. Nå, hov. Du er simpelthen så sød, du er. Og hvor er Dina? Dina, du skal efter ham. Gå hen til ham. Nå, så lægger du dig bare ned. Kom nu, kom Dina. Kom så. Kom så. Op og start hullerne, du. Ja. Lege med ham. Skal han lege med? Ja. Kom her. Så Sander. Dina. Hej Sander. Sander. Hej. Hej. Hej.